Den sidste sans, vi har med at gøre, det er den taktile sans, som er berøringssansen. Og vi har en borger her, som ikke er særlig glad for berøring. Og øvelsen den går ud på, at den anden borger skal tegne et minde fra sin barndom på ryggen af borgeren. Og det skal gøres med flad hånd. Og for at rekreere øvelsen, så kan det gøres med én finger. Hvis det er en person, der er meget, meget følsom over for berøring, så kan man starte sådan. Og hvis det skal progradieres, så kan det gøres med flad hånd igen, og så gøres lidt mere dynamisk. Og der er det sociale aspekt i og med, at de laver øvelsen sammen her. Og så kan man sige, at vi har også taget det med, at ældre mennesker, som det jo er, de typisk godt kan lide at tale om noget og tænke tilbage på noget fra barndom og ungdom. Men